Det at slå et barn er så grænseoverskridende forkert. Jeg vil gerne være, når du bliver stor, Emma. Astronaut. Flabbighed, det gavner ikke nogen, det ved du nu. Jamen, det er ikke særlig behageligt at spille ubehageligt over for børn. Altså, børn skal man jo ikke være ubehagelig over for. Man kan sige, jeg synes, at vi var gode til at få dem til at forstå den her alvorlige leg, som det er at lave drama. Så på den måde synes jeg, at vi har gjort det ordentligt. Det var en meget, meget stor oplevelse at arbejde sammen med de drenge. Ikke kun Albert og Harald, men faktisk dem alle sammen. Jeg kom meget tæt på nogle af dem. Og det var også utroligt stærkt at se, hvordan de her drenge gik ind, levede sig ind i den her historie med og gav den alt deres hjerteblod. Det var meget stærkt. Hvad skal du til? Samme som sidste år. Det er en fast tradition. Hej min dreng. Så er det snart jul. Og jeg skriver til dig for at fortælle, at jeg desværre er blevet sendt til udlandet af firmaet igen. Jeg lover, det bliver sidste gang. Og sender din gave til dig inden så længe. Alt det bedste fra din far. Nu ligger der jo en frygtelig, men sand historie bag filmen. Håber du på, at filmen kan ændre noget i forhold til den sag, som Godhavnsdrengene de kører lige nu? Ja, det håber jeg. Altså, jeg synes jo, de skal have den undskyldning. Jeg synes jo faktisk, det er himmelråben, at det skal tage så lang tid at få den. Jeg er sikker på, at de får den. Spørgsmålet er, hvornår? Jeg håber, at nogen tager sig sammen og giver dem den undskyldning. Og den skal selvfølgelig forstås sådan, at de politikere, der findes i dag, som var bittet må og måske ikke engang født på det tidspunkt, kan tage ansvaret for det, der er foregået. Det spænd bør man næsten anstændigvis lade være med at lave for folk. Ikke? Så dumme er vi jo trods alt det ikke. Det skal forstås sådan, at man vedkender sig, at det er foregået. Så de her mennesker kan komme videre med deres liv. Det er bare det. Det kan jeg ikke se, hvorfor man ikke bare gør. En ting er, at det er vigtigt for dem at få den hvad skal man sige, officielle anerkendelse og undskyldning fra systemet. Men jeg tror også, det er vigtigt for dem at fortælle deres historie. At ikke kun at få en juridisk undskyldning, men også måske få en forståelse fra os alle sammen. Og der kunne jeg da godt håbe, at den her film er med til at give dem en følelse af at være blevet set og forstået. Der er nogen af jer, der nu kunne tænke sig at fortælle mig noget under fire øjne. Du kommer til at se tilbage på det med taknemmelighed.